Goddag og velkommen til min første videoblog. Jeg vil fortælle lidt om et forsøg, jeg er i gang med at deltage i. Det er et forsøg under Københavns Universitet, hvor der er nogle idrætsstuderende, der skal måle effekten af højintensitets løbetræning suppleret op med tung styrketræning til ben. Jeg deltager så i det, der hedder en kontrolgruppe, hvor jeg egentlig ikke skal være med til det her træning, men jeg skal deltage i tilhørende max løbetest og max styrketest. Der er 4 løbetest. Der er en løbebåndtest, hvor man skal måle min maksimale ildoptagelse og dermed også min maksimale løbehastighed. Og det foregår på den måde, at jeg skal starte på 14 km i timen, hvorefter den stiger 1 km i timen hvert minut. Og det fortsætter man så indtil man når sin maksimale hastighed. Og den er hård, skal jeg så sige. Den er rigtig hård. Og så er der en 1500 meters test på atletikstadion. Og 1500 meter er sgu ikke lige min favoritdistance, men det bliver meget fedt at lige få testet mig igen på den. Og ellers så er der en jojo-test. Der er en test, som måler ens evne til at arbejde anaerobt, og det vil sige uden ilt. Så det er en form for spurt-test. Og så har vi en 10 km test, som foregår udendørs. Så der er lidt forskelligt her, at jeg skal i gang med at løbe, så det bliver rigtig spændende. Og så er der også nogle styrketest, jeg skal også lave, og der er en øvelse, der hedder squat, hvor jeg så skal måle det antal kilo, jeg kan løfte én gang. Og det skal jeg så også gøre med en øvelse, der hedder dødløft og benpres, der foregår på maskinen. Så det bliver rigtig fedt at få testet, hvad jeg kan præstere her. Og ellers så får jeg så også målt min maksimale ildoptagelse, og så bliver der også i forbindelse med forsøget lavet en muskelbiopsi-test. Og det er en test, hvor man går ind og tager en lille bid af mine muskelfiber for at måle min muskelfibertype sammensætning. Og der er overordnet 2 forskellige muskelfiber. Der er de røde muskelfiber, der er de langsomme, men udholdende. Og så er der de hvide muskelfiber, der er hurtige og eksplosive. Og når man får lavet sådan en her test, så får man altså at vide, hvordan ens procentvise sammensætning af de her 2 muskelfiber af ens krop. Og det bliver sgu meget interessant at vide. Og jeg vil lige få lidt tal på min fysiologiske data her. Så det bliver interessant. Så følg med næste gang vi ses.